What? Arbejde med den. Masser tryk. Rack. Det så let ud. What? Hold tryk. Ja. Rack. Han så let ud. God tid ud og slå for den. Kom nu. Trykker! Desværre, der var lige ved at komme over det. Hold spændt. Pas. Ja. Start. Pas. Ja. Start. Pas. Tryk! Tryk. Trække! Ja. Trykke! Kom nu! Og starten kom op. Og hvad siger dommerne?